Vi har valgt at skulle beskrive, hvad LAG-operonen er og gå ud på. Først så vil jeg lige hurtigt forklare, hvad det centrale dogme er. Og det centrale dogme, det er DNA, som omskrives til RNA, og derefter kan RNA så oversættes ud fra det indbyggede kode til proteiner. Ja, prokaryoter, det er organismer, som ikke indeholder en cellekerne. Det kunne for eksempel, det vil sige bakterier. Og så har det en arvemasse, som består af for det meste af en cirkulært kromosom, altså et DNA-molekyle, som har en størrelse mål på på antal basepar. Og det er så forskelligt, hvor mange basepar det består af. Det afhænger af arten. Og de her prokaryoter, de indeholder plasmider, som er små ringformede DNA-molekyler, og de kan så rigtig nemt overføres fra bakterie til bakterie. Ja. Så vil jeg lige kort forklare, hvad et operon er. LAG-operon er for eksempel et operon, som er det, vi vil snakke om senere. Et operon er en samling af funktionelt sammenhørende gener. Gener, som funktionelt hører sammen, og som ofte er arrangeret i en fælles enhed, kaldes altså for en operon. En operon består gennemsnitligt af 2 til 5 gener. Generne i en operon transkriberes sammen, det vil sige, der laves en fælles RNA, hvorfra de forskellige proteiner laves. En operon består også af en operator og en promotorregion, som man ser. Operator og promotor. Man kan også se det på figuren. Og de er med til at kontrollere og regulere transkriptionen af generne. Denne kontrol sker ved, at der enten bindes eller fjernes regulatormolekyler fra de her områder, hvorved transkriptionen af generne enten aktiveres eller hæmmes. Ja, og så, vi har som sagt valgt at beskrive den her LAG-operon, som er en operon, der kontrollerer de gener, der er med i nedbrydelsen af mælkesukkeret laktose hos E. coli-bakterier. LAG-operonen den består af 3 gener. Det første gen, det er LAG-Z, og det er det gen, som koder for enzymet alfa-galactosidase, som spalter disaccharidet laktose til de 2 monosaccarider glukose og galaktose. Og det andet gen, det er LAG-Y, som koder for lacpermase. Og lacpermase, det er et protein, der sidder i cellemembranen og er med til at hjælpe med at transportere laktosen ind i cellen. Det sidste gen i LAG-operonen, det er LAG-A, og det er et gen, som koder for laktosylacetyltransferase. Og det her enzym, det ved man altså ikke så meget om. Yes. LAG-operon, det kan tændes og slukkes, fordi det ikke altid er nødvendigt. E. coli-bakterier benytter helst glukose som energikilde, og hvis det er til stede, så er det altså ikke nødvendigt at tænde for LAG-operon, og det er heller ikke nødvendigt at tænde for den, hvis der er noget laktose til stede. Lige foran generne, der findes en såkaldt operatorregion, som man ser her, det er den lille røde på figuren. Er der ikke noget laktose til stede i cellen, så vil der altid være bundet en repressor til den. Det er den blå, man ser på figuren. Som det ses i figur A, så kan RNA-polymerase ikke binde sig til promotorregionen, når repressoren er til stede. Fordi man kan se her, der er en repressor, som sidder, og så kan den ikke binde sig. Det betyder, at der ikke begynder transkription af de 3 gener. På figuren ses en gensekvens kaldet I, her foran. Denne koder for repressoren og konstant aktiv. Det betyder, at der altid vil blive dannet repressorprotein, der kan binde sig til operatoren. Således vil LAG-operon være slukket, hvis der er laktose til stede i cellen. Er derimod ikke laktose til stede i cellen, så binder laktose eller alaktose sig til repressoren, således at denne ikke længere kan binde sig til operatoren.
Og det vil Mille fortælle mere om nu. Ja, figur 4.3b, som vi har her, den viser, hvad der sker i laktoferonen, hvis der både er laktose og glukose til stede i cellen. I det her tilfælde vil laktosen så gå ind og inhibere repressoren. Repressoren. Altså det vil sige, at den binder sig til repressoren, så repressoren ikke længere kan binde sig til operatoren. Og på den måde så kan RNA-polymerase nu gå ind og binde sig til promotorregionen, og på den måde kan transkriptionen af generne så begynde. Laktosens tilstedeværelse, den gør altså operonen, den bliver tændt. Som det også fremgår på figuren, så vil der blive dannet meget lidt mRNA, når der både er laktose og glukose til stede i cellen. Når der er glukose til stede, vil der blive dannet meget lidt af nukleotidet cyklisk AMP, og det fungerer altså som et kontrolmolekyle. Det her nukleotid, cyklisk AMP, og så proteinet CMP, de er rigtig nødvendige for, at RNA-polymerasen den kan binde sig effektivt til promotorregionen. Og så der på den måde kan blive dannet meget LAC-mRNA. Så hvis der er et højt niveau af glukose i cellen, vil der ske en nedregulering af cyklisk AMP, og det vil så resultere i en meget ikke effektiv transkription. Og på den måde bliver der så dannet meget lidt mRNA. Når der både er glukose og laktose til stede i cellen, vil operonen være tændt, men den vil ikke være helt skruet op. Her på figur 4.3c ser man et eksempel på, hvor glukoseniveauet er lavt, mens niveauet af laktose er højt. Som tidligere nævnt har cyklisk AMP en betydning for reguleringen. Sammen med proteinet CAP eller CAP er cyklisk AMP nødvendig for, at RNA-polymerasen kan binde sig effektivt til promotorregionen. Men når mængden af glukose er lav, så vil cyklisk AMP ikke nedreguleres, og der derfor ske en effektiv transkription. På figur C ser man, at cyklisk AMP CAP er til stede, samtidig med, at laktosen den inhiberer repressoren. Så der sker altså, det er altså her, at man ser, at den er tændt, men den er også skruet op. Og det er her, det vil blive lavet mest LAC-mRNA. Så det her, det er den mest optimale betingelser. Og det var det. Super. Tak. Hej.